Hej, mit navn er Hans. Her er vi så kommet til Jeremias, det 12. kapitel, hvor vi skal se på nogle af de vers, som jeg synes, der har rigtig meget at sige til os i dag. Og det første, vi skal lige kigge på her, det er verserne 1 og 2, hvor der står om, at de har Herren på læberne, men ikke i hjertet. Hvorfor har uretfærdigheden lykken med sig? Hvorfor lever troløse trygt? Jamen, jeg ved ikke, om du nogensinde rigtig har tænkt over det, men det er faktisk nogle gange, at man godt kan undre sig over, hvordan dem, der snyder og bedrager, hvordan de kan have lykken med sig. Men de har Herren på læberne, men ikke i hjertet. Hvad med dig? Hvordan har du det? Har du også kun Herren på læberne? Jeg håber det ikke. Jeg håber, at du har ham i hjertet. Hvor længe skal landet sørge, og alle markens planter visne? Ja, hvorfor er der nu så meget med problemer med klimaet? Hvor længe skal marken sørge? Hvor lang tid skal vi blive ved med at have tørke? Så læg mærke til, hvad der står her. Hvorfor? På grund af indbyggernes ondskab omkommer dyr og fugle. Ja, på grund af indbyggernes ondskab. Har det noget med dig og mig at gøre? Er jeg en af dem, til der er årsag til, at der er tørke, frygtelig tørke nogle steder? Mange mennesker dør af sult. Dyrene klager. Kvægflokkene løber vildt omkring, fordi de ikke har græs. Ja, selv fårene kan heller ikke finde noget at spise. Er det fordi, at jeg ikke følger de anvisninger, som Herren har givet? Selv dine brødre og din slægt er troløs imod dig. Ja, de råber af fuld hals efter dig. Du opdager det måske ikke. De taler til dig angående de ting, du begår bag ryggen af dig. Du skal ikke stole på dem, selv om de taler venligt til dig. Det er ikke mine ord, det er Herrens ord, der kommer direkte til dig. En bror skal udlevere sin bror til døden. Er det ikke forfærdeligt, at søskende skal udlevere hinanden til døden, og en far sit barn, og børn skal rejse sig imod forældrene og få dem dømt? Og så synes jeg altså, det er noget forfærdeligt noget, der står her. Til døden. Men igen vil jeg sige dig, kære ven, det er ikke mine ord, det er Jesu ord. Og så siger du måske, ja, men det vers der, det er taget helt ud af sin sammenhæng, og sådan betyder det slet ikke. Så prøv at læse det i sin fulde sammenhæng. Prøv at læse hele Markus det 13. kapitel, og så vil du se, at det er sandhed. Det er ikke bare noget, der bliver talt om sådan, og det ikke har nogen betydning. Måske er det ikke sådan i dag her i Danmark, men jeg tror på, at den dag kommer, og den kan komme ret snart, hvor at bror udleverer bror til døden, og en far sit barn, og børn får forældrene dømt til døden. Vi har ikke oplevet det endnu, men jeg tror det kommer. Der er mange ting, der tyder på det. Tro ikke på jeres venner. Stol ikke på jeres frænder. Sæt lås for din mund på hende, der hviler i din favn. Hvad betyder det? Er det din kone? Eller din kæreste?
eller hende, du bor sammen med? Er det hende, der er tale om her? Nej, det kunne vi da aldrig nogensinde tro om hende. Men det er faktisk det, der står. En søn foragter sin far, en datter rejser sig mod sin mor, en svigerdatter mod sin svigermor, og en mand får sit husfolk til fjender. Jeg tror, at vi har nogle ting her, at vi kan godt tage med os i fremtiden. Fordi ting, som der står her forskellige steder, som jeg lige har nævnt, det er ting, som jeg tror, der ligger lige foran os, og vi kan komme til at opleve det. Du kan se alle de udvalgte vers, som jeg har fundet frem i de forskellige kapitler på den adresse, der er her. Du kan også vælge at gå ind på Bibelskolen ORG, og der kan du så i menuen finde frem til Jeremias. Men der er jo også mange andre ting på Bibelskolen, som du måske kunne have lyst til at kigge nærmere på. Prøv en gang at gå det igennem en gang mere. Og have så din Bibel ved din side. For det er Bibelen, der er det afgørende. Det er ikke, hvad jeg siger. Det er, hvad Bibelen siger.